På dims.dk er det nemt at hurtigt oprette en ny forsikringsgodkendt GPS-tracker. I 5 hurtige trin viser vi her hvordan. Det første billede du ser, når du vil oprette en ny enhed, ser således ud. Her indtaster du din kundes e-mailadresse, trykker opret og godkender. I det næste trin skal vi indtaste din kundes kontaktoplysninger. Som i et andet godt tv-køkken har vi snydt lidt og indtastet oplysningerne i forvejen. På fane 1, kundeoplysninger, indtaster vi kundens navn, e-mail og telefonnummer. Feltet beskrivelse er valgfrit at udfylde. Du vil senere kunne indtaste, hvor i bilen du har placeret enheden. Faneblad 2, adressen, gade, postnummer, by og land. Faneblad 3, betalingsoplysninger. Her indtaster du betalingsinformationer på kunden. Det vil typisk være din kundes e-mailadresser, medmindre andet er ønsket fra din kundes side. I dette tilfælde har vi indtastet faktura@.dk. Vi trykker på opret kunde og går videre til næste trin i processen. Så er vi nået til at koble GPS-enhed og bil sammen. Som sidst har vi snydt og forberedt os. Første punkt er at indtaste hardware-ID og aktiveringskode. Den finder du enten bag på selve enheden eller på den medfølgende label. Enhedsnavn, vi har i dette tilfælde valgt at kalde den for bil 1. Som montør vil du i de fleste tilfælde montere enheder, der installeres efter krav fra forsikrings- eller leasingselskab. Vi vælger derfor at bibeholde flueben ved ja. Enhedstype, det er i dette tilfælde en bil, en Audi TT. Som I kan se, har vi valgt at bruge lidt penge på en personlig nummerplade, Smartvan. VIN-nummer, policenummer er valgfri at udfylde. Ligeledes er det sidste punkt beskrivelse, men det her det er en god idé at indtaste, hvor i bilen at I har valgt at montere enheden. Vi afslutter med at trykke på registrer enhed. Nu begynder enheden at opnå kontakt til alarmcentral og GPS. Dette kan tage 20-30 minutter, som vi anbefaler dig at bruge på at montere enheden i bilen. Når enheden er monteret, skal du starte bilen, så GPS-kontakt bliver etableret. Husk at hente og udskrive installationserklæringen til din kunde. Den skal han bruge som dokumentation overfor forsikringsselskabet. Når dette er afsluttet, kan du se enheden samt andre enheder, du har registreret, ved at klikke på linket i øverste højre hjørne.